Velkommen til en video. Og vi elsker vingummier. Nej, vi gør. Jo, vi gør. Nå, men i dag så skal vi bygge en jungle i Minecraft. I Og jeg begynder byggekonkurrence. allerede. Du må ikke snyde. Jo, jeg gør. Jeg er ligeglad. Det er bare så fedt. Hvad er du i gang med at bygge? Jeg er i gang med at bygge jungletræer. Jeg er ikke så pro. Hvad? Jeg er ikke så pro. Det er dig, der er bedre end mig. Nu bygger jeg over på din ting. Du må ikke være ude og smugkigge. Undskyld, jeg kan ikke lade være. Jeg elsker bare at bygge jungletræer. Lad du så nogle tynde jungletræer? Du må ikke smugkigge. Jeg er over på min egen side, altså. Smugkigger du der lige nu? Nej, jeg bygger træer. Hvordan fanden laver du det? Du må ikke være over på min side, altså. Nej, det er dumt. Nej, det er dumt. Hvad har du da taget for nogle træer? Jungletræer, hvor hvad? Hvad er det for nogle dårlige jungletræer? De er faktisk en pro. Hvordan fandt du de der tykke, høje jungletræer? Det gider jeg da ikke. Undskyld, jeg sagde jungletræer. Så skal jeg bruge noget bambus. Det kommer til at sige. Jeg ved Jeg ikke, hvad... bygger. Så er det 1, så er det 2, så er det 3. Det er jumle, jeg vil have. Bygger. Jeg satte en blomst. Det var ikke med vilje. Bygger. Så er det 4, så er det 5, så er det 6. Det er det rene flæk. Dun. Hvordan får du så nogle tykke jungletræer? Er det over smoothie? Nej, det kunne jeg aldrig finde på. Du er sikkert over en smoothie hos mig. Nej, jeg var. Det kunne jeg ikke finde på. Det kunne jeg i hvert fald ikke finde på. Det kunne jeg bare ikke. Det kunne ikke finde på at smugkigge. Jeg er overhovedet ikke lige bag dig. Hallo. Halløj, tropefisk. Jeg hader dig, Vilfred. Gå over på din egen side. Det var lige så klogt. Hvorfor har du fået sådan nogle store træer? Laver du commands? Beklager, jeg ved ingenting om Minecraft her. Hvorfor laver du commands lige nu? Nej. Snyder du? Nej. Laver du en eller anden high-tech måde? Hvad skulle være high-tech? Aner det ikke. Hacker du? Hvorfor skulle jeg hacke? Fordi det er vanvittigt at hacke. Tilfældigvis. Er du over på min side? Nej, faktisk overhovedet ikke. Jeg bygger faktisk en kæmpe jungle Men her. har du egentlig spawnet sådan nogle ting, der kan flyve? Hvorfor skulle jeg have gjort det? Carrie, du har spawnet flagermus! Nej, jeg har ikke gjort noget, så... Hvis du gør det, at flagermus godt kan være i det der, hvad hedder det nu? Jeg har glemt, hvad det hedder. Og Vilfred. Jeg er sur på dig! Vilfred, stop Jeg altså! har spawnet jumlefisk. Jeg blev sur på dig. Du fik igen gjort det. Og nu er der ikke mere med pranks. Nu har vi begge to lavet en. Hey. Vilfred, du satte vand, altså. Du må ikke sætte withers. Nej, jeg sætter ikke withers. Det er ikke dem, man bruger til withers. Du satte vand. Jeg kan ikke lide dig, Vilfred. Jeg troede, det var dem, man brugte til withers. Glær folkens. Jeg ved ingenting om Minecraft. Nej, Vilfred, det må man ikke. Hvis du gør det, så dræber jeg dig. Nej, så vil jeg ikke. Det er min verden. Jeg er ligeglad, om du har en verden. Hvilket som ikke giver mening, for jeg er bare med i dag, og det kan vi der YouTuberen her. Er det ikke rigtigt? Og hvorfor har du sat så meget vand, altså? Undskyld, det satte bare lige 3 gange. Du satte 5 gange. 5. Nej, det kunne jeg aldrig finde på. Det er overhovedet ikke rigtigt. Det kunne jeg aldrig finde på. Jeg er jo en god friend. Men har du egentlig lavet pupus for det Pupus? sene? Hvad mener du med pupus? Hvad er en pupus?
Det er sådan en lort. Nej, det har jeg i hvert fald ikke. Det kunne jeg aldrig finde på. Jeg synes, muren er lidt lille, Vilfred. Har du lavet træer, der er højere end muren der? Jeg har lavet mange træer, det vil jeg godt lige indrømme. Det er ikke særlig mange træer. Ikke i forhold Ja, til... mine er tykke. Hvad? Hvem har det højeste træ af nu? Det er dig. Du har bare sådan en kæmpe gigantotræ. Jeg kan forstå højere træer, altså. Hvordan gør du det? Hacker du? Hacker Vil jeg du? spørge igen. Hvordan skulle jeg hacke? Hvordan Og det er skulle fra, jeg jeg kunne hacke? sætte 4 blocks på en gang. Det er mit eneste hack. Jeg har det højeste træ, Vilfred. Jeg kan stå og holde udkig over hos dig, Vilfred. Det må du ikke. Ellers springer jeg dit træ i luften med TNT. Så springer jeg dig i luften. Nej, okay, fint. Det må du ikke. Skal jeg gøre det her? Det må du faktisk ikke, Kalvin. Skal jeg gøre det her? Okay. Lad være. Det må du faktisk ikke. Det er faktisk strengt forbudt i den her video. Den er allerede skide dårlig. Ja, det er den. Eller er den faktisk ret god? Jeg vil sige, at den er god. Det synes jeg faktisk også. Så hvorfor kan jeg det så skide dårlig, hvis den faktisk er god? Kalvin, svar lige på den. Havde du set Falkenberg, det kunne du godt lige have sagt lidt før. Hedder du din mor? Nej, faktisk overhovedet ikke. Jeg ved Vil I ikke. høre en joke? Vilfred, han hedder din mor. Det er en dårlig joke. Det var ikke nok en joke. Det var den bedste Vi hører en bedre joke. Calvin hedder din mor. Nej, for man kan ikke hedde det samme i Minecraft. Jamen, jeg havde jo ikke din mor. Det du gør. Nej, det var dig. Jeg står inde i en stamme. Hvordan er det muligt? Du må ikke teleportere eller kede mig. Nej, jeg gør det ikke nu. Hvorfor har du lavet så lidt træer, spørger jeg bare, Calvin. Hvorfor har du lavet så mange, altså? Fordi det er ligesom en jumle. Altså, der skal ikke være træ overalt. Altså. Subscribe, hvis du synes, min jumle er bedst, når videoen er slut. Okay? Og like, hvis min er bedst. For altså, I ved godt, at min er bedst. Fake news. Helt fake news. 100%. Hey, du har sat blokke på et af mine træer. Har du sat blokke andre steder? Nej. Det er jeg altså ikke lige sikker på. Jo, det har du faktisk ikke. Og Vilfred, du må ikke være over på min side. Det har jeg heller ikke været. Du har været for nyligt. Nej, jeg har. Du kan bare stå i dit træ og kigge ud over. Men mangler du ikke lidt bambus? Jo, det havde jeg Og du tænkt. ved godt, der ikke er bier i en jungle, ikke? Det kan da sagtens være. Der er 0,001% chance. Nå, så jeg har heldigvis heller ikke sat nogen endnu, vel? Jo. Haha. Nå, nu skal jeg slette alle de dumme. Okay, så skal der være nogle af dem her. Og så skal jeg også lige have nogle planter. Hvorfor giver Calvin gode idéer lige nu? Han er faktisk min ærkefjende. Det er helt forkert det her. Hvorfor har du en vingummi-bamselampe? Nej. Så små, så bliver lidt flere vingummier. Hey! Hey, det er mine. Jeg er fucking ligeglad. Havde ikke børne. Kun Bande. Nej, ikke børne. Kun Bande. Hvorfor du spawner pandaer på mine træer? Det ved jeg ikke. Ikke flere pranks fra nu af. Fint, så er det noget sværere. Døj! Det er min idé at sætte pandaer. Calvin kopierer mig. Du kopierer mig med at lave en jungle. Nej, det var mig, der fandt på det. Hvorfor har du sagt så mange? Jeg tager et greb, den der babypanda. Det er mig selv, der skal sætte pandaer. Men jeg tror, jeg har slået verdensrekorden i det højeste træ. Bygger du på dit træ? Bygger du... Du bygger dit eget... Kan man sætte 4 oven i hinanden? Nej, jeg skulle aldrig have gjort det. Jo, ser du. Jeg faktisk det skal jeg forstå Minecraft. Jeg Hvordan kigger vidste du ikke bare det? på Calvins byggeri. Okay, jeg tror, jeg har fået det højeste træ. What the? Sygt nok. Jeg skal blive de der så jumletræer. Skal jeg lige stå herinde?
Ser du, jeg er faktisk et kæmpe stort Minecraft i. Jeg tager bare Calvins slags byggeri. Men hvorfor virker det ikke herinde? Jeg stod lige inde i en stamme, altså. Du står altid inde i en stamme. Jeg ved faktisk ikke engang, hvordan jeg står inde i en stamme. Det ser lidt fæsent ud. Der er så mange træer. Det ser faktisk virkelig, virkelig dumt ud. Hvorfor går de pandaer oven på mit? Calvin har jo gjort, så jeg ikke kan sætte noget. Nej. Hvorfor kan jeg ikke sætte? Jeg kan godt det. Du har gjort, så du selv ikke kunne sætte noget for fanden. Altså. Nej, det er så. Calvin, ændre det lige nu. Jeg har ændret det, altså. Hvor er det irriterende. Calvin snyder. Jeg kan subscribe mig. Nej, fordi altså for min YouTube... Calvin, du har stadig ikke gjort det. Jo, jeg har, altså. Du kan ikke sætte det i dem, der du skal placere dirt for fanden, altså. Dirt? Ja, nu kigger jeg på dit byggeri, det ser du har det grimmeste byggeri. Calvin, lad være med. Du sagde selv, at man ikke må lave pranks. Du har det grimmeste byggeri. Calvin, du sagde selv, at man ikke må lave pranks. Der er pandaer i træerne. Du sagde selv, at man ikke må lave pranks. Okay, vi stopper fra nu af. Nu må man ikke. Ja, men altså, du har sagt, der er pandaer i træerne. Jeg dræber bare pandaer i luften lige nu. Jeg skubber dem ned i træet, og samtidig i luften dræber. Nu ramte jeg lige en baby. Hey, spis min vingummier. Det er det helligste, jeg har. Døj, panda. Døj. Hvorfor er der en gris inde i min jungle? Har du spawnet en gris i min jungle? Du har spawnet en gris i min jungle. Nej, jeg har. Calvin har spawnet en gris i min jungle. Det er så strækt, det der. Det har jeg ikke. Du har spawnet grise i junglerne. Det er så strækt. Jeg mener, det er alvorligt, Calvin. Ikke snyde. Kæmpe træ. Åh! What the? Det der træ var højt. Vi skal have flere kæmpe træer. Nu skal jeg have flere babyer. Babytræer. Nej. Ja, du er ikke græs, Vilfred. Hvad? Ja, du er ikke græs. Og Ja. blomster og sådan noget. Jo, det har jeg bare ikke lavet endnu. Og nu er byggekonkurrencen snart med færdig. græs? Altså, hvad mener du med græs? Nu er byggekonkurrencen snart færdig. Hvor lang tid er det lige gået? Nu er det ikke, så jeg har ikke sat timer. Og hvor lang tid kan en video max vare egentlig? Den kan være en halv time. Okay. Der skal lige nogle bambus her. Og jeg er lige gammel, at Calvin siger. Hvorfor fanden er der lige kommet et mosetræ inde i min jungle? Det her er et mosetræ. Calvin, spawner du mosetræer? Hvad vil ikke have til breaks? Du har spawnet et mosetræ. Det har jeg ikke. Calvin, hvorfor kommer der mosetræer? Se det her, der kommer mosetræer. Altså, hvorfor kan jeg ikke bare spawne helt normalt bambus? Hvad er det her? Det er ikke. Det er mosetræer. Er det? Ja. Nej, jeg tager mosetræer. Nej. Er det der bambus? Nej, Jo, det er. ja, det er. Jo, det er. Jeg har bare spawnet mosetræer. Er det dig, der laver pranks lige nu? Nej. Jeg troede, det var et mosetræ. Det var faktisk et mosetræ. Nu har jeg fyldt hele din skærm, tror jeg. Hvad mener du med skærmen? Nej, du har. Og hvad du laver? Jeg skriver bare i chatten. Hvad du skriver? Jeg skriver bare mine koordinater. Stop med at blive ved med at skrive koordinater. Hvorfor skal du også... Det er også en prank. Nej, det er. Jeg skriver bare i chatten, hvad der sker. Du vil ikke, at alle publikummet jo hører jo det her. Ikke? Du er alle de dumme pranks, du laver. Nej! Vi får bare like den her video. Alle sammen publikum. Like and subscribe. Hvis du hader Vilfred. Nej. Hvis du havde Calvin, så like and subscribe. Nå, men så må du aldrig være med. Ja, det var ondt, ikke?
Hvorfor er der jungletræer? Nej, hvad det hedder? Mosetræer. Der er mosetræer i min jungle. Det er bare ikke Nu er fair. byggekonkurrencen færdig om 3 minutter. Nej, det kan du ikke bare bestemme, Calvin. Men du kan heller ikke bare bestemme, hvad vi skal bygge, altså. Nu hører alle det. Vilfred, han er en løgner, Hvorfor? fordi han er grim. Hvor er det strengt, det der. Hvorfor bliver den ved med at 7.000? Nej, han har 7.000 i. Prøv at se, mamma. Har du fyldt hele din skærm? Den kører bare uendeligt, eller hvad? Næsten. Hvor langt du kører den? 10 minutter måske. Det er altså ret langt fra uendeligt. Ej, måske 3 dage. Gør den! Hvis den bruger Solar to Trade. Er den stadig i gang med et tal? Den er i gang med den første af dem. Af hvad? Skriver den bare dine koordinater lige nu? Ja, jeg satte den på Infinite. Infinite. Og du vil ikke spise mine vingummier. Jeg synes, en altså. Mine vingummier. Nu er min. Vi spiser dem din. Hey, det er min idé at spawn pandaer, er det ikke? Nej. Kom her, lille panda. Jeg spawner dig. Men pandaer kan jo godt lide bambus, ikke Vilfred? Jo. What? Har du spawnet en ovenpå bambusset? Det er sgu ligesom ligne en... Nu slog jeg min ene panda. Men Min er meget jungleagtig. er du katte- eller hundemenneske? Hundmenneske. Jeg har set en hund. Så giver det ikke god mening, så må du gøre her. Øh. Hvad er det? Hvorfor siger han en træer? Hvad har du da brugt, Vilfred? Det er mosetræ. Jeg vidste ikke, du elsker så meget mosetræer. Nu er der bare det mosetræ. Så laver jeg sådan en lille sø, ikke? Det kan jeg bare med. Så er det ikke en jungle. Nogle gange er der også speed. Det er bare en lille vandpyt. Subscribe, hvis det er Calvin, der er bedst. Og det ved jeg faktisk overhovedet ikke, hvorfor jeg siger. Men sådan er det bare, Calvin. Folkebrand er rigtig højt. Rigtig højt træ. Hvor højt er det egentlig blevet? Okay, I skal like så mange gange af så mange blocks, det her træ er højt. Og det bliver højere for hver gang. Og hvor mange gange højere bliver det så egentlig? Så I skal like, I skal skynde jer at like. Ellers er I grimme. Det var stræk. Jeg skal også lige have lidt trubefiske. Og I skal skrive, hvad vi næste gang skal bygge i kommentarfeltet. Hvad? Fordi Vilfred får ikke lov til at bestemme det. Jeg får lov til at bestemme noget ting. Vi lavede en stiktak papir om, hvad vi skulle lave. En gaming setup eller en jungle. Altså en gaming setup er meget bedre end en jungle. Det laver vi næste gang. Det kan vi... Okay. Skriv i kommentarfeltet, hvad der er bedst af en jungle og en gaming setup. Subscribe, hvis det er et jungle setup, der er det bedste. Nå, men det er det ikke, altså. Der er ingen, der... Så får vi jo ikke subscribers, Vilfred. Nej, jeg mener gaming setup. Der skal der lige være lidt planter. Vilfred, du har ikke engang bygget et højt træ, altså. Nej, jeg gider heller ikke højt træer. Det er en... Okay, hvor langt er det tilbage i videoen? 1 minut. 1 minut? Har du lavet timer? Nej, skulle man det? Ja, fordi så ved vi jo, hvor lang tid. Okay. Nu er byggekonkurrencen færdig. Nej, det kan Nu vi skal vi godt se, lide. hvem der er bedst. Nej, jeg er ikke klar. Nå, det er jeg. Men det er jeg bare ikke. Hunger! Jeg lander den! Jeg laver MLG clutch! MLG! Kan vi have sat flere pandaer? Nej, Hvorfor er der så stadig pandaer i mine træer? altså... Måske har jeg lavet en vej op, og hvorfor er der mosetræer? Så bin i mosetræer. Nej, pandaer, fordi du går op på mine træer. Hvor er det stræk det der? Hvorfor du bare sætter alt muligt random blom?
Sæt din jumle lille. Over på Calvins side. Calvin, det der må du ikke. Ellers går jeg berserk med min bikuber. Okay, men... Hvorfor er dit netherite sværd så sejt? Prøv at kigge på min skærm lidt for. Fordi jeg prøver. Hvorfor har du sådan et sejt, grimt netherite sværd, mener jeg? Skal vi så lige se, hvordan diamond sværd ser ud? Måske ser det pænere ud, Calvin. Så ser det ud. Okay, det er faktisk sygt nok. Ej, hvor tager slikposen? Det var mig, der fik skaffet den. Ja, men det er ligesom min slikpose. Altså. Jeg fik den fra stjæle. Jamen, bygger man færdig om 3, Det kan du ikke bestemme. 2, 1. Træd væk fra jeres mesterværk. Fint. Nej, flyv op på platformen. Der hvor vi startede. Okay. Godt. Lad os lige gennemgå. Hvem starter vi hos? Calvin. Okay. Det her det er min jungle. Du skal ligesom lave konflikten. Og du skal ikke stå op på dit træ. Det står ikke op på mit træ. Hvor han er. Husk at mit sejt diamondsværd. Hvor er du? Husk at mit sejt diamondsværd. Okay, her er der noget bambus, og her er der verdens højeste træ. Ja, jeg står ikke Guinness rekordbog, det ved jeg godt. Og her er der Det var ikke træ. sjovt. Og her er der et træ. Og her er der noget bambus, og der er der et får. Og der er der nogle pandaer. Pandaer kan jo godt lide bambus. Og hvorfor er det så mange blomster? Fordi blomster er gode for naturen. Det er dem, der gør, så vi kan indånde. Det er faktisk træer. Nå, Blomster prøv lige at gør det se. også. Mine er meget bedre for naturen. Der er flere træer. Der er svampe. Der er svampe. Og det er overhovedet igen. Nej, det var faktisk, hvad hedder det, mosetræ. Ja, okay. Men mødes er bedst. Og prøv at se, jeg har også et Og der- træ. Ja. Pandaerne tror, de er på hotel. Og du er lige spurgt en panda. Nej, han tror, han var på hotel. Jeg kan ikke komme derop, selv, Calvin. Den er ked af det. Hvordan du bliver mere ked af det. Den næste, der kommer op, er ikke ked af det, vel? Nej, han er ikke ked af det. Kan ikke det der spotter? Calvin, mit seje. Nej, diamondsværd. Ved du, hvad det her er vildt for? Nej, ikke en ulvespawner. Mm, Nå, okay, men subscribe hvis Calvin er bedst, like hvis mit er bedst. Færdig. okay. Nu